Jeg hader min far. Jeg hader min far. Jeg hader hele verden. Jeg hader min far. Fuck dig, fuck dig, fuck jer, fuck, fuck. Man behøver ikke også, altså, få folk til at se ens personlige historie, for at det har en effekt overhovedet. Det er mere, at man selv tør at se på den. Altså, det er super helende at skrive et digt eller en sang op. Jeg skal forholde mig til et eller andet. Alt tyder på, at vi skal have fundet nye veje. Og det, der kan kunsten og kulturen noget. Vi er med til en kulturdag, arrangeret af Psyk Info Odense. Psyk Info, der er en åben eller ny rådgivning for mennesker, der enten er psykisk sårbare, har ondt i livet eller lider af en psykisk sygdom. Jeg vil gerne vise, at kreativitet og kulturelle oplevelser har en positiv indvirkning på den mentale sundhed. Så derfor inviterer de over 4 dage på forskellige kulturelle og kunstneriske ind- og output hos Teater Momentum i Odense. For eksempel kunne man søndag opleve Teater Gydas musikteaterforestilling Home Sweet Home om konsekvenserne af en voldelig og undertrykkende opvækst. Det der med at dykke ned i en kunstart, det har vi altid vidst, at det havde en helende effekt. Det der med, at folk de fik et tomrum væk fra deres sygdom, hvor de blev optaget af andre ting. Og nu er det så blevet bevist i Sverige, hvor at man er begyndt at bruge kultur på recept og ordinere det fra psykiater. Og det er jo sådan et ønske om, at vi får større forståelse her i Danmark for det. Det er en af årsagen til, at vi laver det her arrangement. Og jeg havde været syg gennem det meste af mit liv, og jeg havde været i forskellige former for behandling i 6 år. Psyk Infos kulturdag bød søndag også på et møde med Julia Bjørling, der allerede som ung blev ramt af svære depressioner. Man fandt ud af at bruge sin interesse for teater og skuespil til at bearbejde sine dæmoner. For eksempel kastede hun sig for et par år siden ud i et omfattende teaterprojekt, hvor hun med udgangspunkt i sit eget liv både skrev og instruerede en forestilling med titlen Min krop, min sjæl, mine arer, der blev opført på Posten i Odense i 2014. Den måde, jeg valgte at bruge det på, det var måske den lidt mere ekstreme version, men jeg skrev et teaterstykke om mine egne erfaringer med psykisk sygdom og med depression og angst. Og så valgte jeg simpelthen at sætte det op. Men der er jo så også mildere måder, man kan tage fat i det på, selvfølgelig. Igennem alle de her års sygdom, der havde jeg så også fundet ud af på en hård måde, hvor meget taben og hvor mange fordomme, man stod på. Man behøver ikke også, altså, få folk til at se ens personlige historie, for at det har en effekt overhovedet. Det er mere, at man selv tør at se på den. Men kunne du se den bedre gennem det her arbejde med teater? Jeg kunne måske nok se den tydeligere. I hvert fald så gjorde det, at jeg fik bearbejdet nogle ting, så jeg kunne slippe på dem bagefter. Og jeg var også tvunget til at se lidt mere objektivt på tingene, og se nogle af de fejl, jeg selv havde lavet. Nej, han kendte ikke april og solskinsbær. Heller ikke talt og stikkelsbær. For han tur ikke. En anden bruger af Psyk Info, der kommer og fortæller om sine erfaringer med at bruge kunst og kultur som en slags sjælelig medicin, er Jonathan Christensen, der onsdag aften har et indlæg med titlen I tilfælde af panik, tryk pennen mod papiret. Jeg kæmper bare med en masse med tankemøller, og så har jeg en del angst i den forbindelse. Jeg er utrolig bange for, at det hele går galt hele tiden, og det tænker, det bruger meget tid over at tænke på, at det slutter snart det hele, og, altså livet, og det bliver jeg ked af. Jeg går der på ryggen. Klør din ret til at være her. Jeg elsker, du ligger her, men giv mig noget tilbage. En udsigt, en genvej, en sikkerhed, en stolt gang. Sådan kan jeg mærke dig. Sådan vil jeg gøre mig umage, så du ikke smuldrer væk. Siger Jonathan Christensen, der her ses ved en digtoplæsning på Byens Bro,
under den årlige Lyrik Festival i Odense. Når jeg sætter kuglepinden mod papiret, og så begynder at skrive der, så er det som om, at hånden fortæller mig, hvad det er, jeg skal tænke nu, og hvordan jeg kommer ud af det. Og det er enormt helende. Altså, jeg mærker, ja, altså det er super helende at skrive et digt eller en sang op. Jeg skal forholde mig til et eller andet, som jeg åbenbart bruger min tid på, som jeg har svært at finde ud af, men det kommer sådan ud, når jeg skriver. Selvom psykiske lidelser og udfordringer som angst, stress og depression er en slags folkesygdom i 2016, hos Depressionsforeningen anslår man, at hver 6. dansker rammes af depression på et eller andet tidspunkt i livet, så har behandling af psykiske lidelser stadig lav prioritet i det danske sundhedsvæsen, hvor man stadig i alt for mange tilfælde kun tilbyder medicinsk behandling, der er langt billigere end for eksempel samtaleterapi og andre former for behandling, hvor der er kontakt med det menneske, som det handler om. Altså, jeg lige vil sige, at vi er blevet skrækkelig professionelle. Vi har jo fået lavet et sundhedssystem, hvor at alt skal dokumenteres, og der skal være rigtig meget administration omkring tingene. Så det der med at være i det ægte møde med borgerne, det er desværre blevet mindre. Og det er jo det, vi rigtig, rigtig gerne vil slå slag for. Det er, at vi får relationen imellem to mennesker. Det kan være en behandler, og det kan være en patient, men at vi får det i højsæde. Og hvorfor trækker vi så kulturen ind? Jamen det, og hvorfor gjorde man ikke det for 50 år siden? Siger Else Kirk fra PsykInfo, der gerne ser, at vi tager ved lære af blandt andet Sverige, og man som nævnt også praktiserer at udskrive recepter på kulturelle oplevelser. Men hvordan kan sådan en recept udmønte sig? Er det et årskort til for eksempel til et møntum, hvor vi står nu, eller er det til et aftenskolekursus i maleri eller hvad? Jamen, igen, så handler det om det enkelte menneske. Fordi det tror jeg ikke, at vi kan sætte en formel over, hvilken kunstart er bedst for dig eller for mig, eller for en herr Jensen. Det kan vi ikke. Der er man nødt til at gå ind og finde ud af, hvad kunne den borger have et ønske om? Jamen, var det at synge? Ja, så kunne det være at appellere til, måske også betale for fra det offentlige, at man kom ind i et sangkor. Det der er hele ideen med det. Det er jo, at vi får fundet andre veje. I dag, der bliver rigtig mange mennesker medicineret. Det har jeg også dyb respekt for, og det bliver vi også ved at skulle. Men det kan ikke stå alene. Ja, det sætter et eller andet på plads ind i hovedet, når jeg ser, det er lige det rigtige maleri eller et eller andet. Det er åbenbart noget, jeg bruger tid på, kan jeg se, når jeg ser maleriet. Det løser noget. Altså, det kan jeg bruge rigtig meget, og det bruger jeg rigtig meget som medicin. Der var flere efter de forskellige forestillinger, der kom hen til mig og sagde, at det havde haft stor betydning for dem, og kunne se, at de ikke var de eneste, der gik igennem de her ting, og at min historie lignede mange af de andres. Så jeg vil mene, at det har en stor værdi. Der er rigtig mange, der føler, at de er alene med de her meget smertelige ting, de går igennem, og så er det vigtigt at vide, at man ikke er alene, og man kan komme ud igen. PsykInfos Kulturdag har arrangementer og åbent hus hos Taler Momentum i Odense til og med onsdag den 11. maj. Vi snakker faktisk fra de svære psykiske sygdomme, og der snakker vi altså skizofreni. Vi snakker de alvorlige angst og depressioner over til de lettere, hvor det er mere folk, der har været udsat for nogle belastninger, som får lettere depressioner, lettere angst og ikke mindst stress. Altså, hvor man ligesom kan bruge det som et afslapningsrum til at få det bedre. Vi lever i en vældig hektisk verden nu, og der er ikke noget andet. Altså, alt tyder på, at vi skal have fundet nye veje. Og det, der kan kunsten og kulturen noget.